Nå, nu har vi fået den her blok herop. Og cylinder og alt det der. Det er sav. Mega grim. Hvad er du fundet? Det er bare min maxi-cylinder. Fedt. Lovlig. Og skæv krumtap og alt er godt og sådan noget. Så nu skal det egentlig bare have sylle på og karburator. Og så er vi flyvende. Nu har vi fået cylinder og den her pakning på. Så nu skal vi lige bokse lidt med den her topstykke. Og få noget, hvad hedder det, pinball og så videre i. Så skal vi lige skifte den der gummipakning, der ligger i den her. Det er jo perfekt. Nu kan jeg køre hurtigt. Geil. Nu er jeg kommet så langt, som det gik galt før. Der er knækket noget herinde i. Og det giver ikke. Nu skal vi se, det er det gamle. Og det er det nye. Ventilen er lidt større på det originale Narako, men... Ja, fuck it. Og så er det sådan lige, at det her er jo en firetakter. Så der er jo knaskæde og sådan noget. Så man skal jo have indstillet tændingen. Og krumtoppen og sådan noget, så man skal lige, der står T, lige der, og den skal line op med den her, så man skal have den der, så det ikke rent ud, det er godt, og så er den i top, altså det er så højt simpelt, det overhovedet kan komme, fuck er det, hvis det er, nej, se, der, top, og så skal man indstille knastaksen, og det kommer til lige om lidt. Yes, nu har vi fået den her på, og den er på, på T hernede, og så skal man have sådan, at den store hul her, den skal være op, og så skal de to små hernede, de skal gå, de skal line op på topstykket. Ja, yeah. Og så når du har gjort det, så tager du egentlig bare og smiger vedvarmene på her, spænder dem, og ventillæsel, og selvfølgelig kædestrammer. Og så skal vi køre stærkt. Nu er den egentlig samlet, og skal vi lige her. Godt med kompression på den. Og så videre. Skæv krumtop, ligesom det skal være. Nu skal jeg lige bare have klasket ventildæksel på. Karburator. Så skal jeg indstille det. Og så skal vi købe et gaskabel. Jeg ved ikke, hvor fanden det bliver af, men vi har købt et gaskabel til en. Og så skal jeg lige få noget med udstyrsrøret. Fordi mit levvinds, det har set bedre dage. Så om jeg køber et nyt, der. Jeg fusker et andet, det ved jeg sgu ikke, det ser de på. Sådan her, nu har jeg den her pakning, den mangler jeg. Jo. Så jeg har taget lidt der, den her stump fra den gamle, den her ventillæsepakning. Den laver jeg om til pakningen til stusen. Så skal det her på, varme skal holde på. Jeg tror, den kan starte bagefter. Nu får jeg så lige ud af den her, den er, jeg kom lige i tanke om det, at den vil ødelægge flowet, fordi stussen er større end det her. Så nu vil jeg gjort sådan, at den går skruet ned. Sådan her. Skruet ned med siderne. Så der er god flow. Og alt er godt. Det vil jeg gøre. Sådan. Jo, vi er en fucking god, der ikke har taget billeder af det der. Nå, nu er vi kommet så langt. Nu er det fra det her til det her. Så det er pisse dumme nu. Men det skal nok blive godt. Nu skal vi bare lige have noget sandpapir. Så den ikke er så grim. Og så klasker det på, for det gik ikke at slås med mere. Yes. Sådan. Så det ser pisse grimt ud, men flået er stadigvæk bedre end før, så... Ja. Efter bedre end før, så fuck nu det. Og så skal den her javtus, den skal bare lige på der. Følge min pakning, den har jeg bare lige nu. Og så skal jeg kun også gøre sådan her. Hvis jeg endelig seje joggerdrenge og alt det der med fremad i venstus. Men vi gør det sådan her. Nu lige vente om. Vi koncentrerer mig meget hårdt for at få den i. Så, som jeg siger. Yes. Der. Haps. Og så skal der 2 volt på, gaskabel, og så skal der fart på. Kan du godt mærke det? Kan du godt mærke, det bliver fedt det her? Det laver vakuum, hvor jeg har fusket fra gammel ventillæksel. Det er mine pakninger. Nu skal jeg ligesom bare lige bare fuske det på, for at se, om det holder jo.
Eller holder tæt, bare lige lidt. Se, din stus, den holder den. Ja, min stus, den virker. Fandme i orden. Sådan der. Så er der kommet Leo Vins. Ny Leo Vins, det er den. Det gamle knækket 5 gange, og nu gider jeg ikke slås med det. Så nu skal jeg bare have fjernet begrænsningen i forrøret, og så skal jeg lige have skåret motorpind på vegan. Så jeg knækker det igen. Ja, så skal jeg bare lort indstillet karburator, og så ud og køre. Okay, jeg tror virkelig, jeg har fundet strategien til at fjerne begrænsningen i udstyrsrøret. Jeg tog bare en skruetrækker, ikke? Ned i her. Og så kan jeg bare rykke den fra side til side. Og hvis du gør det nok, ligesom, så... Altså, så knækker svejsningen på et tidspunkt. På de overløsende allerede nu. Jeg har bare gjort det i 5 minutter. Ja, det var sgu da meget nemt. Hold da kæft, mand. Og jeg smadrer så mange spidstænger på at gøre det her. Det er helt vildt. Ordentlig skruetrækker dog. Køling! Nu har jeg ikke lige vist, at jeg fik det her svinghjul af. Fordi det har jeg ikke lyst til at vise, hvis jeg driller af mig. Fordi jeg har brugt en hammer. Men jeg fik det af, og nu har jeg sikkert bukket min krumtap, men det er eddermame worth it, fordi jeg er så fucking glad lige nu. Jeg er så glad. Jeg brugte den her indånder, og så brugte jeg et hammerhoved, og så pop, så faldt det af, og så er jeg glad nu. Og nu er jeg sikkert bukket et andet, men det vil jeg skide meget på. Jamen, det er fordi, jeg prøvede at fuske. Og lige sådan er sådan ud, og så kan jeg se min mødtræk her. Som normalt var en mødtræk, men den har jeg fusket, fordi jeg købte den forkerte krumtop. Det er fandme i orden, det er jeg. Og så dejlig, frisk olie. Simba! Miau! Ej! Sådan her, og så kan jeg nu tage den her. For den her er ligesom... hvor fanden er den knækket henne? Den er sådan knækket lige der. Det er den her ikke. Så skal jeg have den her på. Og så kan jeg få min levevindspøde, og det bliver dejligt. Så skal den bare have det her tilspændingsmoment. Det var lige omkring der. Det lyder meget fornuftigt. Det var ikke nok moment. Det var det i hvert fald. Det er den sgu da. Den er i hvert fald. Det er den. Rend mig! Det er det nede! Kom og kig! Kom og kig! Kom og kig! Det går! Kaptajn! Ja, kaptajn! Kaptajn, jeg skruer mere vegan, end du gør! Men bare skæv så, eller hvad? Ja, den er sgu da pisse skæv! Hvad fanden tror du? Jeg bruger det her moment! Jeg spiller ikke moment! Jeg spiller det her, for den er skæv! Nej! Hvor er alle fusk, Nico? Sådan der! Og så uden pakning, fordi så kan jeg se, hvornår der er blevet tør for olie. Hvis den ikke drypper, så er den ikke mere olie på. Og så skal jeg bare hælde mere på, så det går nok. Så har vi lavet noget mega god og sikker ja, stillet. Ja, jeg skider på det. Gaskabel på, jeg står med fingrene op i spillet. Thank you.
hun kom hjem, og hun er i gang med at anmærke territorium, som vi kan se der. Så det er jo fjonge. Og i det hele spiller bare, eller den er 150 dyse i, så den er lige lovlig stor. Men altså, det her med de ophæng, jeg har lavet hernede. Se lige i skoven, så der er plads til løbens. Det er fandme, det er totalt i orden.